Mit navn er Mohabbat Lakhanval, og jeg er Miss Danmark 2023 finalist. Jeg er 25 år gammel og bor i Valby. Til daglig læser jeg medicin på Københavns Universitet, men lige i øjeblikket holder jeg orlov. Så derfor bruger jeg en masse tid på at arbejde for børneliv, hvor jeg underviser børn i anatomi og fysiologi samt deres lærer i førstehjælp. Jeg er rigtig stolt af mit arbejde, da jeg vægter livet i sundhed rigtig højt. I min fritid kan jeg rigtig godt lide at læse en masse romaner, da jeg føler, at jeg på den måde får lov til at udleve tusinder af menneskeliv, og det udvider min horisont.